Nå, kan du huske den der kamp, hvor jeg startede ud med at have cyklet løb? Nej. Okay. Ja. Fordi jeg havde lifetime på en fucking underlig keeper. Ja. Lad os gå ind. Ja. Nej, den her gang. Image. Hjem igen. Hallo? Er det det samme vi mødte her, mand? Er de ved, at jeg spiller? Åh, fuck! Det er måske. Nej, du kan også. Test, jeg trykker på meget få knapper. Det er virkelig voldsomt. Ja, jeg er glad for det. Yeah. Jo, ja. Ja. Og så kunne det gøre. Skulle det ikke høre? Gør hvad du kan for at rette den af med at spille. Det er til faktisk. Jeg var E4. Rette stopper. Tak, tak. Hvor er der? Det er der. Ja. As! Jeg skal væk herfra. Løb nu. Åh, nice. Fuck, hvor nice, man. Det er sådan, lige der. Så han passer den. Pas den. De patter. Lige der. Okay. Jeg var E4. Ej. Det var det dummeste, som gjorde. Det var fucking godt på det, kommer man. Det var fuck det til dig. Det skal aldrig komme nu igen. Ja, man går på DK, man. 100p, mand. Så har vi support. Som er en dårlig, du skal. Dræb nu bare dem DK der, men det kan sgu ikke være så svært. Han rammer rest! Så det! Kom nu! Ja! Jeg har bamset det! Yes! Du skal se det der! As! Jeg har seriøst undervisning med materiale med den kamera. Han læser det. Hvad gør du det? Hvordan må du lige gå ind, hvis det er? Okay. Job. Oh my god, man. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg fik ham der. Det ser mega fedt ud, når du løber rundt sådan som en feral. Er det det? Walking feral ting. Walking feral ting. Jamen, Prøv at se, det var hans liv. Jamen, god bob. Pisse, tror du ikke, du viser lige fra. Mega arrogant. Okay. Liv. Jeg tror, jeg vil bare lige se din flaps, og så går jeg i seng.